Godmorgen og velkommen til endnu en Ben Spiser, som i denne omgang er en Ben Drikker. Ja, jeg har ikke lavet så meget her på det sidste igen. Ja, det har jeg sagt i den sidste video også. Wow. Med den her episode, der skal vi drikke noget, jeg købt i Netto. Ja, Netto. Jeg tænkte, det kunne være spændende at smage sådan en her. Det er en Angry Bird Tropic. Sådan en sød Angry Bird figur. Dåsen ser sådan her. Og jeg tror, de kostede hvad, en 5'er uden pant i Netto. Så det er ikke noget, der river en ned af stolen prismæssigt. Dejligt billigt faktisk. Sodavand med smag af tropiske frugter. Ingredienser vand, sukker, æblesaft koncentreret. Kuldioxid, aromastoffer, surt skyllende middel, citronsyre, gulerød, sulfur, superkoncentrat, kondensering. Bla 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 bla. Så meget er der ikke, men den er lavet af Provio, tror jeg, eller sådan noget, af ingen idé, men I er ikke her, 0,33 cm normalt, men I er ikke her for at høre mig snakke op den, I er her for at høre mig drikke den, og se mig drikke den, og se min reaktion, og få bestemt det godt. Det lukker godt. Hans bedste lyd. Sådan der. Det dufter af... Det var mindre godt. Jeg er i hvert fald fuld. Det dufter af det der røde sodavand, vil jeg tro. Altså, det smager og dufter af... Ikke en rød, den der... Fanta Exonic eller sådan noget. Den der orange Fanta Exonic, jeg aner det ikke. Nå, lad os drikke. Det smager faktisk okay. Det er faktisk noget okay sprøjt, de har lavet det her. Og det er en herrefed dåse. Altså, hvem vil ikke have sådan en dåse stående på sit skrivebord? Come on. Læg en kommentar, hvis du gerne vil have den. Og læg en kommentar, hvis ikke jeg synes ikke den er pæn. Nej. Jeg ved faktisk ikke, om der findes andre udgaver den her. Så må jeg gerne lægge en kommentar om, hvis jeg også ved, om de kan få sådan en Netto. Så kan det være, jeg skal smage dem også. Nu er det kun i den her. Det smager faktisk okay. Lad os sige sådan, det er i hvert fald en 5 at være. Uden problemer. Måske en 10. Men nu har jeg smagt så meget andet lort, så... Hvorfor ikke? Jeg kan godt lide det. Jeg er desværre ikke typen, der bare lige kan bælge en dåse, desværre. Ellers ville jeg rigtig gerne gøre det. Men I er rigtig hyggelig til at sidde og sådan, drikke og snakke med jer. Forresten, jeg går skide. Okay, ikke skide, men okay, godt på HTX. Så jeg er der gerne vil vide, som ikke ved, at jeg går på HTX til land, ja. Her har jeg fået nogle rigtig gode, dejlige klassekammerater. Blandt andet lod jeg en nævne... Frederik the Awesome Dude, som vi jokede lidt med, at han skulle kaldes. Herre Flinkby. Ivi siger hej. Men jeg tror ikke, jeg er mere for den omgang. Kan I like, hvis I vil se flere Ben spiser og drikker? Læg en kommentar, men vi skal smage eller spise eller drikke. Eventuelt noget, der er lidt billigt, og eventuelt noget, jeg kan få fat i ret let. Ellers så... Klik like, kommenter, gør et eller andet. Jeg elsker jeres feedback. Please, del det med jeres venner, eller sådan noget. Herregud. Godmorgen, god morgen, god dag, og hej.